Hej alle sammen. Philip han har fået noget lidt mere småkrudt, som han havde fundet. Det er noget rimelig gammelt noget af det. Til at starte med, så er der sådan 2 pakker af 4 Yutao-hyl, det vil sige 8 i alt. Det er sådan en lidt mærkelig indpakning, og de er en mærkelig størrelse også. Så er der 5 romerlys. De hedder Stjerneskud. De får til Hansen. Det ligger vi her. Og så er der nogle stormtændstikker. Og lidt flere stormtændstikker. Yes. Så er der sådan nogle hyl her. Dem er der 2 af. Jeg ved ikke om de også er fra Yutao. Nej, det tror jeg ikke. Og så er der et enkelt gigahyl fra til Hansen. Yes. Så er der sådan 2 sæt af de her mærkelige raketter, hvor der, eller jeg tror det er 2. Det der, det er Yutao raketter, tror jeg. Fra Yutao Mix 2, tror jeg det er. Det kan det kun være. Og så er der de her mærkelige Gala raketter, hedder de. Hvor der står mærkelige tal på og sådan noget. De er ældgamle. Ja, som I kan se her. Der står Gala og så et trætand. Og der er 6 gram i. Vi ved ikke om det er faldskærmsraketter, eller om det er nogen der faktisk siger bange ligesom dem fra Vegamix. Men ja, som sagt, de er rimelig gamle og spændende at se. Så er der 6 jumping jacks her. Og så er der en enkelt en. Der er 12 jumping jacks. Ja, kan man se. Og så er der en lidt mærkelig fontæne her. Dem er der 2 af. De er rimelig mærkelige. Det er ikke de samme kejlfontæner fra den normale Yutao Mix. De er egentlig ret mærkelige. Hvor mange gram er der i sådan en? Det er lige meget. Bare put den ind. Ja, fuck den. Så er der det her. Sådan nogle indendørskrudt. Bare sådan nogle små propper. Der er propper og sådan nogle mærkelige nogen. Ja, ikke så meget. Mærkelige ting. Ja, det er også ting. Og nu har vi endelig fået nogle jumping jacks. Der er sådan 6 af dem. Og så... den er stor, den her. Det er en giga-crackling. Fuck, den er alligevel stor. Yes. Og så har vi en enkelt snorepot. Eller top, står der. Pot, det var flot. Og så er der de gode... Nogle gode... dem skal ikke rulle væk. Så der er nogle gode røgbomber. Det er selveste bare en stor kugle, i stedet for at der er det der mærkelige papir rundt om, eller hvad det er. Der er en blå, 2 gule og en lille. Og så er der 2 jordsol. Rigtig spændende. Yes. Og så er der nogle gamle crackling balls. De er ret sjove, synes jeg. Skøre kugler. Prøv lige at se det der, hvor den indpakning er. Yes. Det er rimelig sjovt. Det er sådan rødt indeni. Og så er der den her fontæne. Er der ikke 2 af dem? Nå, der er 2 af dem. Det er også fra Yutao. Du har også en pakke små crackling. Et blitzlys. Ja, men man kalder dem crackling. Yes. Og så er der en enkelt crackling ball. Yes. Og så er der 2 store jumping jacks, som hedder Viewstorm. Og så vi har fået en ny lighter. Philip han har fået en hvid en, hvis han lige kan. Det er bare sådan, hvis vi lige kan tænde den. En stormlighter, og så har Markus fået sådan nogle her. Vi købte den nede i AFAC-teltet. Hvis der er nogle AFAC-telte rundt omkring i Danmark, så kan man sikkert få den her. Rimelig god lighter. Men det vi nok glæder os mest til, det er de her gamle raketter her, hvor der står Gala på. Det var så bare vores krudt. Vi ses.